for at kunne se, hvornår man for eksempel som her tager ud på hver fjerde pind. Det man kan se, og den måde man kan læse det på, det er, hvis man går ned og ser. Her har jeg en udtagning. Ovenover udtagningen, så kan jeg tælle, hvor mange pinde jeg har strikket. Og der tæller jeg 1, 2, 3, og så ligger den næste udtagning. Det vil sige, at den her udtagning er lavet på hver fjerde pind. Så det er det, der betyder, at man strikker, hvis det er hver fjerde pind, man skal tage ud eller ind på, så strikker man 3 almindelige pinde imellem, og så laver man sin udtagning eller indtagning på den fjerde pind. Hvis jeg for eksempel nu skal lave en på hver anden pind, så kan I se, nu har jeg en maske over min sidste udtagning. Det vil sige, hvis det er hver anden pind, så har jeg strikket en pind tilbage uden udtagning, og så laver min næste udtagning nu. Hvis I ser på pinden og det jeg har strikket, så kan I se, her lå den sidste udtagning, og så har jeg strikket en pind imellem, og så ligger den næste der. Det vil sige, at nu har jeg lavet udtagning på hver anden pind.